Pynten den er blød, men nok ikke i fantastik. Der var engang en hyggelig by, hvor alle mennesker og nisser levede et fredeligt liv og var i gang med alle forberedelserne til jul. Der skulle pyntes op, laves mad, bages kager, købes julegaver og meget andet. Og alle hyggede sig bare helt vildt meget. Vi afbryder udsendelsen med en rigtig dårlig nyhed til alle juleelskere. Det ser ud som om, at der er nogen, der prøver at sabotere julen. Alt julepynten er blevet til uhyggeligt spindelvæv. Alle nissehuer er forsvundet, og alle julegodter er blevet til gammelt muggent rugbrød. Vi stiller nu om til vores reporter, der ser nærmere på sagen. Ja tak, jeg står her med de her 3 triste nisser, og hvad skete der? Jeg har mistet en nissehue. Jeg er rigtig ked af det. Jeg har lavet en meget smuk julegave, men den er desværre blevet forvandlet til sort kul. Og det tror jeg ikke, der er nogen, der ønsker sig. Hvad med dig? Jeg har lige taget de sidste brunkager ud af ovnen, men nu er de blevet forvandlet til muggen råbrød. Og det er der ikke nogen, der gider at spise. Det virker til, at julen er i alvorlig fare, og lad os håbe på, at der ikke kommer til at være flere juleproblemer. Lad os finde juleskukken, og vi ser videre til julenews. Hvad er det dog, der sker med julen? Det var første afsnit. Se med i næste uge. Klap,